Ja, Thomas Holk, kampen mod Kolding er nu sluttet. Og jeg kan jo spørge ligesom speaker, hvad fanden er sket der? Ja, vi tager jo 2-0. Og det synes jeg ikke, man kan røre ved. Altså, Kolding, de vinder fortjent i dag, og det gør det, fordi at vi ikke er der 100% i første halvleg. Og jeg synes, det er der, at vi taber kampen. Vi kommer ikke ud med den gejst og med den energi, som vi skal til sådan en kamp her. Og det har altså været et kendetegn for det her hold, at indsatsen, den, uanset hvad, så har den altid været der. Og det synes jeg ikke, at den var i første halvleg. Kolding, de fik jo hurtigt en mål, da jeg tror, det var både 12 minutter, så fik de der det første mål. Og så havde Hummel jo på, så kom Skive ind. Men det bliver hurtigt forterende, Kolding. Ja, og det bliver jo op ad bakke, når man kommer bagud. Og især på den måde, det skete på. Så vi skulle jagte dem det meste af kampen. Og så får de også et straffe, som jeg tror er god nok, men ja, det var ikke den afslutning, vi gerne ville have på det her efterår, som jeg synes har været acceptabelt, men vi må op på hesten igen, og nu er der lang tid til næste kamp, men der er helt klart en hel del ting, vi skal have arbejdet med hen over vinterpausen her. Så tænkte jeg på publikums reaktioner over dommerens afgørelse. De var kraftige nogle gange, jeg mærker. Ja, men altså, det er aldrig let at være dommer, men jeg synes, vi har været mere heldige med ham nogle andre kampe, end vi var i dag. Der var lidt kendelser i øst og vest. Man er selvfølgelig oppe i det røde felt nogle gange. Og dommeren skal tage nogle beslutninger på et splitsekund derinde. Men der var nogle ting udefra, man sagtens kunne se, som man undlod at dumme. De kampafgørende, jeg tror ikke, der var nogen tvivl om det straffe, de fik, men om der var frispark på det mål, vi fik her i anden halvleg, det ved jeg ikke, om der var, men det så han jo, så skal han jo dømme efter det. Men alt i alt, så synes jeg, at Kolding, de vinder fortjent i dag, og stort tillykke til dem, men vi bliver også nødt til at kigge på os selv, og jeg synes godt, vi kunne have gjort mere i dag. Ja, vi havde jo håbet på, at vi fik et mål der til sidst, var det ikke, at Fisker han kom ind. Ja, men altså, vi satte jo alt til sidst. Vi smider Fisker ind og lægger ham op foran, og Mac han kommer også op foran til sidst, så vi har nogle store gutter deroppe. Men ind ville bolden ikke i dag, og når man så lukker to mål ind, jamen, så vinder man jo i hvert fald ikke. Så en lidt ærgerlig afslutning, eller meget ærgerlig afslutning på efteråret her. Det kunne have været rart at gå på ferie med 3 point, men det skulle ikke, sådan skulle det ikke være i dag. Som du før har sagt, at vi går op, vi skal have fuld gas på i næste sæson. Jeg tror, du har brugt det udtryk tidligere. Ja, ja. Jamen det skal vi. Altså nu... Som sagt, nu har vi lang tid til næste kamp, og vi har tid til at få spillere tilbage igen. Altså, i dag havde vi Mikkel Vennelbo og Mikkel Jespersen ude med karantæne. To af de ældste spillere på holdet, og to af mest erfarne. Forhåbentlig er Mathias Bazin også klar til efter nytår, og forhåbentlig er MP klar igen. Andrea kommer tilbage fra hans korsbåndsskade. Og det... Altså, sådan lige umiddelbart, så er det jo 5 starter på et hold, altså det, og få dem tilbage igen, jamen det styrker da helt klart vores hold, og det ser vi meget frem til, at vi har en stor gruppe spillere at arbejde med, og ikke en decimeret trup, som vi jo har haft det meste her af efteråret her, altså nu har MP'er og Bazange været ude det meste af efteråret med hjernerystelsen. Vi har også André, der har været langt i skade med korsbåndets skade. Han er vel også han har vel også en mulighed for at komme ind her. Ja, nu bliver det lige pludselig mørkt. men ja, han har jo været ude med hans korsbånd, og det er klart, at det tager også lang tid at komme op igen eller komme i gang igen efter sådan en korsbåndsskade. Men han gør store fremskridt, og vi håber meget på, at han kan blive aktuel for os i foråret, fordi at vi ved alle sammen, hvad han står for. Med hans fysik og hans hurtighed, så,
Så det vil helt klart være en styrkelse af holdet og truppen, når han er tilbage. Tak skal du have, Thomas. Velbekomme.